Hej og velkommen til endnu en video. Og i dag skal jeg spille et nyt spil, der hedder Minecraft Dungeons. Jeg håber det bliver sjovt. Jeg har faktisk startet lidt, men jeg har taget alle mine gode ting af, og nu er det bare almindelige ting. Nu er det begyndertingene kun jeg har. Oh my god. Jeg fandt allerede. Hvordan kunne man nå på det? Nå. Og jeg ved ikke, hvordan man skal... What? Det er svært dårligt. Hvordan man handler det? Wow, jeg døde. Sorry. Okay. Jeg kan mærke det. Wow. Level 1 er bedre. Jeg har ikke noget riddertøj lige nu, men jeg er i det. Nå, det er fordi jeg ikke har noget sværd. Ups. Man skal have et sværd, før man starter. Ja, sådan der. Det er det dårligste sværd, jeg har. Sådan. Det er meget nemmere. Og det her er ikke enchanted. Så vi lader som om jeg er helt ny til spillet. Jeg har aldrig spillet det før, også selvom jeg er mega pro til det. Og jeg nåede til sådan til bane 7. Det ved jeg skal... Oh my god. Jeg har jeg har mega mange. Okay, og jeg siger bare lige, emeralder i det her spil, det er penge, og fedt, jeg kan rulle det. Det er dejligt at vide. Det vidste jeg ikke. Wow. Jeg spiller i level 2 for hvem behøver tutorial, når man har spillet det sådan en million gange. Så gør det. Det er mega langt. Og det er der, hvor jeg bare spiller løs. Så jeg undgår altså lidt kort. Så okay, hvis man trykker ind på det kortet. Hvis man går herind, så kan man også sælge ting. What the heck er det? Ligesom, hvis nu den her fiskestang trykker på den, så står der salg her. Og den her giver 17 emeralder. Trykker jeg soul. Og nu har jeg den ikke mere. Men nu har jeg fået emeralder. Sådan, jeg har fået så mange emeralder. Og det er det ikke, jeg har fundet ud af det af en video, jeg har set, den der springer over. Man kan jo lige så godt springe over ting, altså det er nemmere. Hahaha. Rigtig sjovt at springe ting over. Der er en bane i spillet, som jeg ikke har spillet før, men det så jeg også i en video, at der var sådan en ekstra bane ting, og den vil jeg gerne spille, men det bliver ikke den her video, så som vil sige, vent, fik jeg nok selv.
Jeg fik en økse. Yay, en skader et. Og min allerbedste sværd har 12. Og mit allerbedste riddertøj, som jeg ikke ved hvor er. Yep, det gør jeg. Det er det her. Og det er i level 14. Og det jeg plejer at på, det er 12. Og der skal så sagt. Ja, der er ikke bedre skins end andre i deres spil. Der er kun almindelige skins. Og det her spil er rigtig sjovt og meget nemt. Og det her er mit yndlingsspil. Bedre end Minecraft, så jeg bare lige til jer. Og hvad var det nu? Og når man går ind i spil, det tager overhovedet ikke lang tid. Men I behøver ikke at springe ind på noget, det er bare det jeg gør, for jeg har set det før. Altså det er sådan en tutorial, hvor man skal spille en hel bane. Og hvis man har prøvet det, så kan man lige så godt bare... Jeg ved ikke, om jeg har sagt det. Jeg tror, jeg har sagt det sådan 1 million gange. Men ja. What the... Okay, jeg afsøger det fedt. Stop. Og alle de ting, som jeg har startet med, men starter jo ikke sådan med alle de ting herinde. Oh my god, jeg mangler det. Sådan der. Ulfald. Okay, det var spillet. Okay. Det skete ikke.